Jakob strikker. Hvor stor er din pæk? Størst med ham her. Jeg hedder Asger. Ja. Drenge. Hvad er Anders det, Rasmussen. Anders Rasmussen. Anders Rasmussen. Strikker den nødsel. Nej. Hvad er dine seksuelle referencer? Omkring hvad? Omkring hvad? Hvad er det, du tænder på? Ja, piger. Når I laver sleepover sammen, jer i X-klassen, giver I så nogle gange hinanden bind for øjnene og giver hinanden spillere? Bestemt. Det sker altid. Det hænder tit. Okay, hvis du nu lige skulle liste tre, som der er dine favoritter, hvad vælger du så? Hvad prøver man så? Ja. No clue. Hvad skal jeg have igen? No clue. Når I har sleepovers, giver så nogle gange hinanden bind for øjnene og giver hinanden spillere? Altid. Ja. Hvad er det, du godt kan lide ved Bia, Asger? Hvad vil du frem til? Omkring mad. Hvad er det, du tænder på? Det tror jeg handler om røv og bryster, vil jeg sige. Anders, hvor stor er din pik? Bare stop. Ja, det er alt for meget. Jeg kan faktisk lige nu have den op i munden. Er du gravid? Nødt. Inden at du bliver knippet, kan du så godt lide at blive kysset? Kun hvis han gør det på en fræk måde. Når han bider mig i læben. Mest underlæben. Nej, det er forskellen på langt hår og kort hår. Det må være. Langt hår kender Sebastian Rehold, ikke? Han har langt hår, han har røv, og han har også bryster. Vil du have sex med ham? Ej. Det er helt sikkert mig, der er kæmper. Vi tager lige bierne og blomsterne. Hvordan bliver en kvinde gravid? Nej, vi kan ikke holde op med det der. Er du gravid? Nej. Jeg er meget bange for sådan nogle ting. Sådan nogle lange ting og sådan noget der. Nej. Okay.